start 22, det er Line Juhlum, videre på TM Calgary. Holdene klar på banen, ready on the arena here, we have Dane. Efter Bruce bliver det start 23, Mikkel Juhl 2, her for Tina Møller og Tina Dufour, start nummer 25. TM Calgary, den er 6 år gammel. Ilum er den 6 år gammel. Vi skal minde rytterne om, at vi afvikler en kort pause på 10 minutter, før vi efter start nummer 45 i retsbyen. Det var altså efter start nummer 45, så er det en retsbyen. Vi afvikler en kort pause på 10 minutter til at ordne gulvet. Og faktisk for det anden base, blev det nede for Line Calgary til 34.